Vi sidder her med årets vinder af den store bolledyst. Sofia, hvor mange nåede du at bolle i år? Jeg nåede at bolle Kurt, Børge, Emilie, min onkel. Spørgsmålet til 10.000 kroner er, hvor mange haler har en hund? Oi, 3, 2, 1, bæl! Det er skræk. Det er virkelig skræk. Ingen for mig. Jeg kender virkeligheden, når jeg ser den. Det er ikke også et spil, det der. Hun er rent faktisk reddet sig selv. Ham der bliver rent faktisk dræbt. De to er rent faktisk på vej til at æde hinanden. En undersøgelse fra IØ viser, at danskerne ser for meget nærsyn. Ifølge statistikkerne... I skal nu overleve 24 timer uden nærsyn. Send en sms til 1212, hvis du vil bede i, hvis du tror, at bilen dør først. Og i modsætning til, hvad nogen tror, udgør disse snopper en enorm sikkerhedsrisiko for den almindelige borger. Vi kan ikke have, at folk går og snubler over deres egne snopper og andre snopper. Vi har fået genskabt et helt autentisk værelse fra det 20. århundrede, og sådan en basse her, det var sådan en, man så tv på, før nærsyn blev opfundet.